Anita Vivian Alexandru. Du er medlem af det her protestparti, kalder du det. Mm-hmm. Hvad skal et protestparti i kommunalbestyrelsen i Syddjurs Kommune? Ret op på, at alle for eksempel klimatosserierne eller alle de her woke-agendaer, de bliver sat en stopper for. Og at man i stedet for at fokusere, som der også bliver sagt, på vækst, arbejdspladser og alt det, der skal give den velfærd til at skulle løfte Syddjurs Kommune. Hvorfor er der skal sættes en stopper for alle de her ting, som du nævner her lige netop i Syddjurs Kommune? Hvad er det konkret, du mener her? Erhverv bliver ødelagt, for eksempel landbruget, at man får tvangsimplementeret bovær hos konventionelle køer, men at økologiske køer bliver fritaget. Der er alle, der driver konventionelle landbrug under stort pres, som vi kommunalt faktisk med vores kommunestyre kan sige fra overfor. Er der flere ting, Peter Malbæk, som I burde som kommune stå mere imod? Ja, men jeg vil sige, lige for at komme tilbage til det, du var inde på lige før, det vil jeg godt lige have en kommentar til. Mm-hmm. Hvorfor det er vigtigt, at der kommer nye folk ind i byrådet? Vil du bruge dit minut til? Ytringsfriheden, som jeg ser lige min datter, hun fik lige øje på mig, så det er min store inspiration at hjælpe os til at redde vores børn fra en fremtid fuld af kontrol og tvang og en globalistisk agenda. For min pligt som menneske er at advare mod, at vi har nogle globale agendaer, for eksempel digital ID, som altså bevæger sig ind nationalt med de her grønne omstillinger, og som vi kun lokalt kan svare imod. Klimatosseri er, at vi skal slavegør os til ikke at skulle spise kød og ikke at have en log af, hvor meget CO2 vi udleder, er en tvangshandling, som når man fortæller om reduktion på 100%, så fortæller de jer ikke, hvad det er, I kommer til at miste. Men vi har brug for at købe lokalt produceret landbrug, og vi skal fokusere på at sørge for, at vi ikke bliver forgiftet gennem de tiltag, der bliver lagt ned over hovedet på os. Så jeg har brug for en som mig i jeres byråd til at kunne sige nej og sætte en streg. Tak til de første 4 her for jeres pointer. Vi gør klar til en ny runde. Vivian Alexandru, du stiller op for din egen liste, partiet Samfundssind for Frihed. Hvad er det, der får dig til at stille op i kommunalpolitik i Syddjurs Kommune? Vi hedder Liste J for Jesus, så alt hvad jeg gør er for Jesus, men jeg bliver nødt til at rette dig. Det er folkets parti, ikke mit eget parti. Men partiet Samfundssind for Frihed vil give folket en stemme, og især give dem en stemme til at kunne sige nej. Så konkret vil vi gerne skabe borgerinddragelse gennem muligvis enten en app eller en analog mulighed uden MitID, at folk kan give deres stemme omkring borgerforslagene. Eksempelvis at sige nej til nedlukning, nej til planen til 2050 af at have 0% CO2-udledning, nej til vandryg ved Mols-laboratoriet, ikke mindst nej til bovær. Det skal folket kunne stemme nej til. Og måske ja til Rønde svømmehal. Og Anita Vivian Alexandru, jeg ved, du har en lang liste, men jeg kunne da godt tænke mig at blive lidt klogere på det der med borgerinddragelse faktisk. Er du enig i det, Peter Malbæk? Trænger man til mere borgerinddragelse i Syddjurs Kommune? Vi trænger til mere borgerinddragelse, og vi trænger til mere medarbejderinddragelse. Nu talte jeg før om, at